TQBF, det er et problem om kvantificerede booleske formler. Og lad os lige prøve at se, hvordan opbygningsreglen for sådan nogle her er. En kvantificeret booleske formel phi, jamen det kan være en, ja, det kan være en variabel. Det kan være en og-formel. Det kan være en eller-formel. Det her, det er det gode gamle græske bogstav phi. Eller det kunne være en negation. Men så kunne det også være en formel med en kvanta på for alle x phi. Eller en formel, der eksisterer et x, således et phi. Dem her, dem har vi godt set før. Håber jeg, det her, det er den, der hedder alkvantoren. Det er den, der betyder for alle. Og det her, det er den, der hedder eksistenskvantoren. Den, der siger, der eksisterer. Og et lille eksempel på en kvantificeret booleske formel kunne være den her. Der eksisterer et x, således et x og ikke x. Her kunne være en anden, der siger, for alle x, så gælder det x eller ikke x. Eller en, der hedder for alle x, eksisterer der en y, således et x eller y. Og ja, vi husker, at x kan enten være sand eller falsk, så den her, den siger, hvis vi tager den første, så siger den, jamen der findes en x, således at x og ikke x gælder. Den er falsk, selvfølgelig, fordi der findes ikke nogen mulighed for at tildele x en værdi, således at x og ikke x bliver sand. Den her, den siger, at uanset hvilken værdi x har, den formel her, siger, at for alle x er gældende x eller ikke x, den er selvfølgelig sand. Og den sidste her, for alle x, så eksisterer der et y, så leder det, at x eller y, jamen det gælder også. Fordi uanset hvilken værdi x har, så kan vi jo vælge en værdi af y, så x eller y bliver sand. Hvis x er falsk, så vælger vi y til hvad som helst. Undskyld, hvis x er falsk, så vælger vi y til sand. Hvis x er sand, så vælger vi y til hvad som helst. Så den her formel, den er også sand. Ja. Og en formel, phi, den er på det, der hedder Prenex normalform. Vi husker det måske nemmere, hvis vi husker, at pre, det betyder før, eller præ betyder før på latin. En formel på Prenex normalform, hvis det gælder, at phi, den kan skrives som en hel masse kvantorer. Og så skal stå x ind. Og så kommer der en formel her. Phi mærke, hvor phi mærke har ingen kvantorer i sig. Det vil sige, at en formel er på Prenex normalform, hvis alle kvantorerne står yderst ude. Og lad os lige prøve at tage et par eksempler. For eksempel den her. For alle x gælder det x og x. Eller der eksisterer et y, således at y, den her, den er ikke på Prenex normalform, fordi det gælder ikke, at alle kvantorerne står yderst ude, men den her, for alle x, gælder det, at x og x, ja, den er selvfølgelig på Prenex normalform, og den her, for alle x, så eksisterer der et y, således at det for alle z gælder, at x eller y eller z, den er også på Prenex normalform, alle kvantorerne står yderst ude. Og vi er kun interesseret i former, der er på Prenex normalform.
Og vi siger, at en formel phi, den er totalt kvantificeret. Hvis enhver variabel er bundet af en kvantor. Et par eksempler. For alle x, x eller ikke x, den er totalt kvantificeret. For alle x, y og ikke x, ja, den er ikke totalt kvantificeret, fordi hvad med den der y? Hov, den er ikke bundet noget. Så vi er kun interesseret i formen på prenex normalform, og vi er kun interesseret i former, der er totalt kvantificeret. Og så indfører jeg også lige en forkortelse, som jeg bliver vældig glad for, det er den her forkortelse. I stedet for at skrive ikke x på den her måde, så skriver jeg bare x med streg over. Den har vi godt set før. Men den må vi godt bruge igen. Og så har jeg et problem, som er interessant. Det er givet en formel phi, som er totalt kvantificeret og på prenex normalform. Er phi da sand? Og det her, det svarer til sproget TQBF. Totalt kvantificerede booleske former, det er sproget af alle de beskrivelser af formler phi, hvor det gælder, at phi er totalt kvantificeret. Og på prenex normalform. Og sand. Og det viser sig, det er, at det her problem, TQBF, det er p-space fuldstændigt. Og i næste del, der skal vi vise, at TQBF er p-space fuldstændigt. Godt. Nu vil jeg vise, at TQBF er p-space fuldstændigt, og beviset for det, ja, det indebærer selvfølgelig, at jeg først skal vise, at TQBF rent faktisk ligger i p-space. Og den anden ting, jeg skal vise, det er, at det gælder for alle sprog i p-space. Jamen, så har jeg jo, at L kan polynomial reducere til TQBF. Og lad os tage etteren først. For at vise, at TQBF det ligger i p-space, jamen så gør jeg det, at jeg laver mig en afgører, og viser, at den kører i polynomial plads. Og det bliver en rekursiv afgører, jeg laver mig. Den ser sådan her ud. Den hedder check. Og check, den tager en formel, totalt kvantificeret prenex normalform, og hvis nu at phi den ikke har kvantorer, jamen så er den enten konstanten sand eller konstanten falsk. Så hvis phi den simpelthen er formlen, der bare hedder sand, så accepterer. Ellers afvis. Men hvis nu formlen den har kvantorer, så hvis det var det første tilfælde, det andet tilfælde, det er, hvis nu vores formel phi, den rent faktisk har en kvantor, og det er en alkvantor for alle x, phi 1,
Jamen, så gør jeg to ting. Det første, jeg gør, det er, at jeg sætter x til sand i fi 1. Og så kalder jeg check på formel fi 1, men hvor jeg sætter x til sand. Så jeg sætter sand ind i stedet for x alle steder i fi 1, og så kalder jeg check. Og så derefter så sætter jeg x til falsk i fi 1. Så det jeg gør her, det er, at jeg kalder check med fi 1, hvor jeg har sat x til falsk. Og hvis begge kald accepteret, så accepterer jeg. Og så er der det sidste tilfælde, det er, at hvis den formel, jeg kigger på fi, den er en eksistensskvanser, der eksisterer ikke, så er det sat fi 1, jamen, så sætter jeg x til sand i fi 1, og så kalder jeg check på fi 1, hvor at x bliver sat til sand, og hvis den er accepteret, hvis det er det kald, hedder det, det er det kald accepteret, så accepterer jeg. Ellers, jamen så sætter jeg x til falsk i fi 1, og så kalder jeg check på fi 1, hvor jeg nu har sat x til falsk. Og så afhænger mit svar af, hvad det svarer, så her skal jeg bare sige svar. Hvad er det svaret? Så det er helt klart en rekursiv afgørelse, der gnasker mig vej ned igennem min formel. Analyse af pladsforbrug. For hvad er pladskompleksiteten af den her? Det jeg faktisk kan se, det er, at hvis jeg nu kigger på en afgører, en Turing-maskine, så kan jeg jo se, at måden jeg kan repræsentere min formel på, det er, at jeg kan have alle kvantorerne her, q1, x1, blop, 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 qn, xn, og så kommer selve kroppen af formen, fi mærke, og det jeg skal gøre, det er, at i hvert kald, der sætter vi værdier ind på et eller flere x'ers pladser. I hvert rekursivt kald, så sætter jeg faktisk et x-værdi til henholdsvis sand og falsk. Og det kan godt være, at når jeg er... Når jeg har et kald, der kalder igen og kalder igen, så er der flere x'er, der har fået deres værdier ændret undervejs. Det kræver ikke ekstra plads. Så faktisk, at det her plads, det er faktisk nok. Så hvis det her n, det er længden af min formel, så vil jeg hæve det, at det er nok med stor ord n plads. Fordi jeg behøver ikke mere end det, måske skal have lidt ekstra plads til at skrive nogle mellemresultater.
Men det giver også gennem i maskinens tilstand, så jeg tror, at stor OAN er plads nok for at, for at afgøre om 4 cent med tjek afgørende. Så faktisk, så er det vores bevis for, at TQBF ligger i P-space. Faktisk vi hævde, at vi har faktisk, at TQBF ligger i space N. Så det er helt klart, at TQBF ligger i P-space. Så nu har vi fået vist, at TQBF ligger i P-space. Nu skal vi bare vise den anden del. Den, som siger, at det gælder for alle L i P-space, at L kan polynomielt reduceres til TQBF. Det er en lille smule mere snedigt. Vi ved jo, at da vi har et spor, der ligger i P-space, så er der en en afgører M, som afgør L med polynomiel pladskompleksitet. Stor OAN i kode. Og så er ideen noget, som egentlig ligner det, vi så, dengang vi snakkede om SAT. Det er ideen, det er, at vi simpelthen laver en formel phi ud fra M og en W, således at det gælder, at M accepterer W, hvis og kun hvis phi her, som afhænger af M og W, den er sand. Og det er klart, at, at den her reduktion, den er trofast. Det er klart, at hvis jeg kommer med en W, som ligger i L, så får jeg jo, at phi mw er sand, og omvendt. Så hvis phi mw er sand, så ligger wl, hvis jeg ellers skal opfylde det her. Så hvis jeg kan lave sådan en formel, så er vi glade, men der er også en anden ting, vi lige skal sikre os. Vi skal sikre os, at reduktionen, den kan beregnes i polynomiel tid. Så det svære det er at finde ud af, hvordan jeg kan lave den her formel i polynomiel tid. Det første naive bud, det er simpelthen gør, som vi gjorde med sæt. Det er, at vi laver os et skema, hvor hver række i skemaet, det står for en konfiguration i vores beregning, og så fylder vi det her, så laver vi nogle variabler, som kan fortælle os, hvad der står i skemaet, og så fylder vi skemaet ud, eller rettere, vi siger, hvordan variablernes værdier skal være for, at skemaet er fyldt ud, så det svarer til en beregning. Problemet med den idé, det er, at der er mange rækker i vores skema. Hvor mange er der? Jo, der er en række i skemaet per skridt i beregningen. Og der vores maskine M, den har pladskompleksitet,
pladskompleksitet, store ord ind i kode. Jamen, der kan M have tidskompleksitet, som er eksponentiel. Store ord i to ord ind i kode. Det vil sige, at der kan være eksponentielt mange rækker i skemaet. Og det er ikke godt. Fordi hvis vores skema har eksponentielt mange rækker, så betyder det, at en fi, der udtrykker at skemaet kan udfyldes korrekt, det bliver eksponentielt stor. Og kan vi bygge sådan en eksponentielt stor formel i eksponentiel tid? Nej, fi kan nok ikke bygges i polynomiel tid. Så der skal noget bedre til, end at bruge ideen fra SAT. En meget bedre idé, det er at sige, jamen hey, vi laver en rekursivt defineret formel. Og den hedder fi C1, C2, T. Og den skal udtrykke, at fra C1-konfigurationen kan vi nå konfigurationen C2 inden for T-skridt. Så det er ideen. Og næste del, så vil jeg fortælle, hvordan den her fi, den kommer til at se ud.